Jamen, vi skal i alle retninger på en gang, og det er jo næsten charmen ved det. Hvad jeg sådan en gang imellem har kunnet savne i 90'erne, det var måske nok, at der var nogle filmimportører i Danmark, der ikke rigtig tog at kaste sig ud i de små film fra de mærkelige små lande. I den sammenhæng, Rusland, Sovjetunionen og sådan noget, der, Ungarn og sådan nogle steder. Hvornår har du sidst set en ungarsk film med nyere dato? Det kan også være, at der ikke er nogen gode film. Men der er ligesom sket en indsnævring, hvor det sådan meget klart i dag og har været igennem en årrække, enten artfilm, og det betyder noget med små biografer, det er sådan noget med Øst for Paradis i Jylland og Biffen i Aalborg, og alt andet, det er mainstream. Den udvikling er helt klar. Men hvis man så var pessimist og sagde, at de små biografer, de er jo døende og så videre, de har det svært, men jeg vil ikke sige, at de er døende. Altså, så det er der stadigvæk, de der strømninger er der stadigvæk. Og så er der i filmområdet jo et kæmpemæssigt mellemområde, som jeg egentlig også altid har elsket. Altså det er jo den film, der bare kan fortælle en god historie, som har en god handling. Die Hard for eksempel, kunne man tage som et eksempel. Det er min ganske udmærket film. Og jeg synes, man er fattig, hvis man ikke har fornemmelsen for den slags film også. Altså hvis man kun er til afsindige, nørklede, små, finurlige nordafrikanske film, lavet på eksperimentel basis i Paris i undergrunden et eller andet sted. Så vil jeg synes, man er meget fattig. Og samtidig vil jeg sige, hvis man kun kan lide Chubank-film, ekstrem voldsfilm, eller nogen, hvor man må sige, at denne gang har de overgået sig selv, amerikanerne, i det teknologiske side, så vil jeg også synes, man er dødfattig. Det hele paletten, der er spændende. Det der er så vidt favnende. Men der er sket nogle ting, det er ligesom blevet snævret ind, og det er nok i nogen grad gået ud over de små film. Uden at de sekundære medier, som det er i forhold til filmprodukter, altså jeg plejer at sige, at biografen er filmens fædreland. Altså den, der laver en biograffilm, tænker ikke ret meget, bør i hvert fald ikke tænke ret meget på det, gjorde det i hvert fald ikke før i tiden, på tv-mediet og dvd-mediet og alle de andre medier, man bør tænke på, hvordan ser det her produkt, jeg laver ud, når jeg laver de opstillinger, den baggrund, den scenografi, den instruktion af de folk, der løber rundt inde i baggrunden, og den bil, der kører ind til venstre, som man lige ser forskærmen af, at det er en Bugatti, så skal det ses på det store lærred. Det er der, det er skabt til. Alt andet er noget, hvor der bliver skåret noget af, men som alligevel er brugbart og helt ok. Jeg mener ikke, man entydigt, det er noget sludder at sige, at film skal udelukkende ses i biografen. Det er noget sludder. Jeg har stor glæde af at se DVD-film, men jeg vil gerne ligesom have den store oplevelse først, og så kan jeg bagefter gentage nogle ting, eller hvis den ikke findes i biografdistribution, så se den på DVD. Det er det eneste fornuftige, man kan sige om de der ting. Hvad med den danske industri, den danske filmindustri? Hvor ser du den bevæge sig hen nu? Jamen, jeg synes, at dansk film har været inde i en lidt kedelig udvikling. Der var en fantastisk tid med dogmefilmen, og der var der vældig knald på og sådan noget. Jeg synes, der har været en tilbøjelighed til gentagelser og en tilbøjelighed til en vis snæverhed i de danske film. Der er nogle undtagelser, som for eksempel Per Fly, sådan, man kunne nævne. Men der eksperimenteres vel egentlig ikke nok i dansk film i øjeblikket. Og der er ligesom en tilbøjelighed til, at det hele udspringer med sådan noget lidt parforholdsagtigt, familiemindet noget et eller andet sted, og at der er en række gentagelser inden for det der. Vi er et land, der har været i krig, er mere eller mindre i krig stadigvæk. Der ligger nogle områder der, vi skal tage fat i, mener jeg. Der er sådan nogle oplagte ting, hvor dansk film burde sætte kraftigere ind. Og det kan være, der kommer det efterhånden, men jeg synes i øjeblikket, at dansk film lidt i dødvande.